tænde lys på den her lysfestaften, hvor vi alle sammen mindes, hvad der skete for 81 år siden. Er det ikke? Jo, 81 år siden. Og med Frihedsrådets nøgleord, frisind, frihed og samhørighed, tænder de første lys. Ja. Så går vi i gang. Ja, tak. Skal vi gøre. Så går vi i gang. Afsværmen. Lysenes aften her den 4. maj, 81 år efter, at den store aften fandt sted her i landet. Jeg skal sige lidt om traditionerne på stedet efter opfordring, hvor aftenen her jo er udtryk for noget, der er blevet genopdyrket. Og sådan er det jo med traditioner, de kommer og går, ikke sandt? Det er både en lidt spændende, og det er nok også lidt dristigt at give lige netop mig den opgave at sige noget om traditionerne på Danmarks, og efter min helt objektive vurdering, dejligste gymnasium. Hvorfor? Fordi jeg jo er så gammel, at jeg er blevet opdraget af 68'erne. Det har været mine lærere og mine forbilleder. Og da jeg i 1. G i 1980 skulle se tv, så var der en film, en roman, der var blevet filmatiseret, der hedder Rend mig i traditionerne. Og sådan en mand sætter I til at snakke om traditioner her. Jeg tror også, titlen var ment en smule ironisk. Jeg siger, jeg har lidt om bevægelsen i de her traditioner. Og jeg er helt klar over, at mange af jer, der lytter med i dag, I ved faktisk mindst lige så meget og helt sikkert mere, end jeg ved om de traditioner, der har udspillet sig her på skolen. Så jeg vil meget gerne, at I snakker videre om dem, når jeg om lidt tiger igen. Vi kommer jo lige fra weekendens store begivenhed for eleverne. Den her overgangsrite, kan man sige, som galla er indgangen til eksamen. En tradition, der for alvor fandt fodfæste her på skolen i 1990'erne, ligesom den gjorde på mange andre gymnasier i kongeriget i de år. En stor fest med kjoler, jakkesæt og store armbevægelser, og en vis koncentration hos de unge mennesker om at komme nogenlunde helskindet igennem fotografering og kvadrilliens udfordringer og aftenen i det hele taget. Den store, glamourøse indpakning, det har fået, eksisterede jo slet ikke før det. Vi andre klippede jo i bedste fald lidt bøgegrene og satte dem på cyklen. Mens den der imitation af det wienske opernbal, som galla jo er på en måde, først er kommet til senere. Hestevognene derimod, de kommer jo torsdagen før dimissionen. Det er nemlig en af de rigtig gamle traditioner, som meget få steder er bevaret i kongeriget. Den lever stadig, traditionen, dyreværnsregler og praktiske hensyn til trods. Den findes i dag, og ifølge min analyse kom den ind i skolen i efterkrigsårtierne. Eller jeg kan spore den i jubilæumsbogen i 50'erne og 60'erne, og måske har den været før det. Den er i hvert fald ret sejlivet. Og senere er jo kommet til lastbilerne, ikke sandt? De her studenterture, som er en moderne variation over hestevognen. Med en lidt større bevægelsesradius, hvilket jo er godt i Tønder Kommune, hvor afstanden er, som de er. Lidt højere lydniveau og også lidt højere priser, har jeg forstået. De tog fart i 60'erne og frem og fulgtes ad med den her store velfærdsstigning og alle parcelhusene og trives jo i dag som rullende diskoteker, kan man roligt sige. Hos os foregår de heldigvis mest efter dimissionen. Det er nok klogt.
Studentereksamen forbindes også med ture for mange elever. Ekskursioner, udflugter og studieture, jeg mener. Og mange elever nævner det som et omdrejningspunkt i de 2 eller 3 år, de ser frem til. Og her er virkelig sket noget igennem årene. I dag er det ikke usædvanligt, at en givende elev i løbet af sine 2 eller 3 år, det er mest de 3-årige, de oplever faktisk 3-4 flerdagsture ud i verden. Plus et rigt antal endagsture. Det er et ganske højt aktivitetsniveau. Jeg har snakket med en student fra 1961. Det er Ernst Bachmann, nede fra Møllen, 8. generation, tror jeg han er. Han sagde, at den årlige flerdagstur til Tønderkahytten altså der var 1 tur, og det var til Tønderkahytten ved Vejle Fjord. Og man skulle søge om at komme med, og så blev man enten afvist eller fik tilsagn. Det var en helt særlig tradition, som man et helt år så frem til. Hvorfor gjorde man det? Det gjorde man nok af den samme grund, som I unge mennesker har i baghovedet i dag. Man var afsted sammen, man oplevede noget andet og lærte hinanden at kende på nye måder. De skulle jo tage sig af tørklosetter og andre ting dengang, det skal I ikke. Men for dem var det også en meget attråværdig attraktion og tradition at komme afsted. Traditioner ændrer form, men behovet for fællesskaber for at fejre og tage minder med sig videre, de består. I skolens liv findes der masser af traditioner, som eleverne sætter meget højt i dag. For eksempel klapper de hinanden ind her, de nye elever ind herover, når de kommer hjem fra deres første introtur. Så står resten af skolen rundt om dem og klapper dem ind, og på den måde hylder dem ind i fællesskabet. Og fællesskabet er ikke kun indadvendt. Jeg spurgte lige en elev ved et andet arrangement, Anita, jeg citerer dig lige. Hvad er vigtigt? Jamen de der ting, vi gør sammen med byen og de andre skoler, du nævnte også den her årets fodboldkamp, det er noget, man ser frem til, når den der intensitet, den kommer. Og så er der også alle festerne og caféerne og sådan noget, tror jeg. Studenterhuer, det er jo ikke overraskende et vigtigt element, og det er jo faktisk juridisk et privat anliggende mellem en leverandør og en køber. Men det er jo fedtet ind i vores traditionsbillede. Elever spørger faktisk tit om lov til at få huen. Det behøver de faktisk ikke, for de køber den jo selv. Men de knytter den dermed ubetinget til deres gang her på skolen, og den har skiftet farve igennem årene. De rutinerede vil vide, at den oprindeligt var sort. Og senere har man købt den der, eller bygget den der uskyldsfarve hvid ind i det, og krydder det med de forskellige bånd. Og så skal jeg også helt så sige, det ved jeg jo, at jeg er fra en tid, hvor vi fik at vide, at vi ikke skulle købe den af vores forbilleder, og i min klasse var det halv eller sådan noget. Jeg købte den selv og gik ud på parkeringspladsen, og i al stilhed tog den på, for jeg skammede mig lidt. Juleafslutningen har i de senere år fundet en form her på stedet, som med sikkerhed kan kaldes tradition. Konkurrencer og sang kulminerer i pakkelej og kædedans, og det er virkelig noget, der fænger eleverne. Med mig her har jeg nogle tegninger, jeg har fået fra en afdød Skærbæk-borger, som er student fra 1949. Og det kan I ikke se, kære tilhørere. Men jeg forsikrer jer, at det er spændende at se håndtegnede annonceringer af juleafslutningen. Og hvilke ord, der vælges omkring det. Adgangsprisen er 1 krone. Og der tilføjes, hvad jeg opfatter som en form for betingelser for at deltage, 4 styk brændsel medbringes. Ellers så var der lukket. Så man skulle altså bidrage til varmen der i slut 40'erne. Juleafslutningen i dag er en helt anden, og den har udviklet sig, som den skal. Skal jeg lige finde den rigtige side her. Musical har eksisteret længe, har også haft nogle off-perioder, man er inde i et mønster igen nu, så eleverne kan se frem til det. Det samme med Naturvidenskabsfestival, med hundredvis af elever her i gården og rundt i skolens lokaler. Elever udefra, der kommer og bliver undervist af vores elever. Det er også en tradition. Kulturcafé og Frederiksfestival, hvor de æstetiske fag her i foråret viser, hvad de kan, er fast tilbagevendende seancer.
Onsdag før dimissionen er også i dag, som det har været for mange år siden, en festmiddag for dimittenterne og deres lærere, som ifølge en tidligere lektor, Bent Valeur, kom ind sammen med Galla i 90'erne og altså stadigvæk består. Og til sidst her, dimissionen, der er jo uden tvivl for mange også er et meget stort højdepunkt, og her er også sket ændringer, flere end jeg kan spore. Men overrækkelsen af eksamensbeviser og legater og at det, at vi sammen synger iblandt for en fremmed, barsk og fattigt, er genganger igennem alle årene. Og så dimissionstalen tror jeg også, nogen forventer. Traditioner står tydeligt i dag, også på denne dag, hvor vi er sammen her. Og vi er ved at lykkes med at genoplive den her 4. maj-tradition med disse smukke lys i disse helt fantastiske og ubestrideligt for Tønder ikoniske bygninger. Og det er fantastisk, at I deler den glæde med os. Omtalte Bent Valeur, tidligere lektor her på skolen, siger i en artikel i Jubilæumsbog 2020, at sådan vil det være med traditioner, at de bevæger sig. Han siger, nogen vokser tiden jo fra, og andre er knyttet til enkeltpersoner, men dog består de. Noget her til sidst, der måske ikke har ændret sig så voldsomt er forholdet mellem elever og altså lærerne og øvrige autoriteter på skolen. Jeg har talt nyligt med omtalte Ernst Bachmann, student fra 1961. Han fortalte om, hvordan forholdet imellem elever og lærerne var i slut 50'erne. Han gik både i mellemskole og gymnasiedel her. Det er lidt spændende, at han både så meget op til lærerne, men også sagde følgende. Dengang blev man holdt i stram snor. Man kunne blive revset, og ros var der ikke meget af. Til gengæld var der stor respekt, og nok også en lille portion frygt. Så vil jeg sige her til sidst, i dag er det anderledes. Dialogen fylder mere, og forholdet mellem elever og lærere og os andre på skolen er grundlæggende præget af venlighed og nærhed. Det er blevet stærke værdier, som jeg også, nu hvor vi kigger ind i foranderlige tider, håber kan bære os videre ind i alt det nye, der kommer. Tusind tak for, at I er med i det her. Lysaften, Tønder 2026. Tak skal I have. Mine venner har været ansat på stedet fra 90 til 2023. Og I har måske spurgt jer selv, hvorfor er det så mørkt herinde? Kan I forestille jer, hvorfor vi ikke lyser her på nær nogle enkelte, at man kan se, at vi er her i skolegården, men alle lys, cirka 1200 lys, vi har taget, er udadtil, mod Popsensgade, mod Astronom Hansensgade, mod Kongevejen. Det er, fordi vi skal bære lyset ud. Det er det, man ikke måtte i besættelsestiden. Det man ikke måtte, men man må ikke vise lyset, det var mørklægten. Så det vi prøver her er at holde skolegården nogenlunde mørk og bære lyset ud. Så hvis I ikke er gået den tur nu rundt om skolen, så gør det bagefter. Se lige den oplyste skole. Det er det, man længtes efter. Vi har haft besøg af TV Syd i dag. Der kom kun et lille indslag. Jeg håber, der kommer lidt mere i løbet af aftenen eller i morgen, fordi der var nogle elever, der bliver interviewet. Og det er jo ikke så interessant, hvad jeg siger. Det er mest interessant, hvad de unge siger. Og det var tilfældigvis en klasse, hvor der er 2 elever, der kom fra Ukraine. Og det er en af eleverne, der så siger, jeg håber det. Hun bliver spurgt, om det er aktuelt, eller hvad man kan lære i det, at man gør det her i Danmark. Hun håber, at hun engang også kan tænde lys derhjemme, for at fejre, at besættelsen er slut. Så det er noget, eller at krigen er slut. Og det er jo noget, vi fejrer i dag.
og jeg ved ikke, hvor meget I kender til bygningen her. Det er jo den del, der i sin tid var tysk realskole. Den blev bygget i 1910. Og så kom genforeningen i 1920. Så fik vi i Tønder et gymnasium fra staten, sådan set, ligesom også i Aabenraa for eksempel, at de skoler, der var der blev lavet om til gymnasier. Det var statens gave til velkomsthilsen til Tønder, der kom hjem til Danmark i 1920. Så blev der bygget lidt til de 3 sidste vinduer her, det er 1935, fordi gymnasiet bliver større og større. Alt andet kom senere. Der blev så bygget en idrætshal, der lå her en gang. Her det blev bygget i 1960'erne. Jeg kom i 90. Det blev bygget i 92. Sådan set. Det kendte jeg heller ikke. Så kom kantinen til, eller idrætshalen til, også i 92, 93. Og vores nyeste fløj her, vi kalder det A.P. Møller-fløjen, fordi der var 20 millioner fra A.P. Møller-fonden, der vi fik i 2015. Bliver bygget i 2015-16. Så skolen bliver fornyet sådan set hele tiden, men kernen er her. Og hvad sker der så den 9. april 1940? Vi har en rektor, der hedder Randrup. Rektor Randrup holder en tale for eleverne, der de fleste var kommet til skolen, selvom man havde hørt, at landet var blevet besat. Han holdt en tale og mente til ro, sådan set. Så var det i løbet af formiddagen, at der kom nogen fra byen, der hejste naziflag her i skolegården. Rektor Randrup for ud og tog flaget med. Mod advarsler, det vil ske ham noget. Så flaget er faktisk gemt i vores pengeskab den idé. Så det var modigt, og så var det også en del lærere og elever, der i løbet af besættelsestiden engagerede sig i modstandsbevægelsen. Nogen med livet som indsats, som lektor Ove Rosenkjær, der døde i koncentrationslejre i Tyskland. Nogle andre skulle gå under jorden for at vise, at det ikke var et opgør mellem dansk og tysk, at det var et opgør mellem frihed og diktatur, mellem frihed og nazisme. Vises, at i 1920, da skolen bliver dansk igen, sådan set, var der en lærer, der skulle føre de tyske elever, der stadigvæk var der i 1920. Eller 45. Fra mindre, nu er jeg i 20, Marianne. Nå, undskyld. 1920. Lektor Arndt, han var kommet fra Tyskland for at undervise de tysksprogede elever. Efter hans arbejde var gjort i 23, så blev han i Danmark. Da så kom besættelsen, så frygtede han for sit liv, fordi han var jøde. Han var værdsat skattet lærer her på stedet. Han gik under jorden, overlevede. Han flygtede til Sverige og kom tilbage efter 1945. Han overlevede sådan set. Nogle andre kolleger og elever nåede de ikke. De bliver dræbt under nazismen. Og det er også det, vi mindes det. Vi mindes dem, der døde. Vi mindes dem, der kæmpede for friheden. Det lys, vi tænder i det er frihedens lys. Det er fredens lys. Og derfor prøver vi at bære det ud symbolisk. Og vi som Tønder Gymnasiums venner vil gerne fortsætte med den tradition, så I kan glæde jer til, at os næste år igen vil vi stå for det her. Så nyd aftenen, gå rundt og se på lyset og bære lyset ud i verden. Fredens og frihedens kærlighed.